Jeg vil fortælle om et forsøg med zink og diod, som vi lavede, hvor formålet er at finde ud af, hvad for et produkt vi har, og hvor meget vi har af det. Så vi blandede 3 gram zinkpulver med 2 gram diod, som vi havde på fast form. Og det blandede vi så op i 25 ml vand, så det gik på ionform. Og zink har 2 elektroner i yderste skal, så dem sådan smider den, så den får 2+. Og så får vi jod, som har 7 i yderste skal, så den tager en elektron og får 1-. Og så skal vi have afstemt reaktionen, og det kan vi gøre ved at lave et elektronregnskab, hvor vi ser på før, efter ændringen og koefficienterne. Og zink har et oxidationstal før på 0, fordi at det er et fast stof. Og det samme har jod. Og bagefter har zink så 2+, og jod har 1-. Så det vil sige, at zink er gået 2 op, mens jod er gået 1 ned. Og når man så skal finde koefficienterne, så bytter man rundt på de her 2, så der skal stå 2 hernede og 1 her. Så det vil sige, at vi skal have et 2-tal foran her. Og det kan vi også se, at jo det, der er 2 her, så skal der være 2 her. Og det næste, vi så kan undersøge, det er mængdeberegning. Og der ser vi på, vi har sådan en trekant her, hvor vi har massen øverst i gram, og nedenunder har vi stofmængden i mol, og molarmassen i gram per mol. Og vi ved, at vi havde 3 gram zinkpulver, så jeg laver lidt tvivl. Okay, så vi har diod og zink, og så ved vi, at når de her 2 ioner ligger nede i vand, så er det et let opløseligt salt, så de vil være hver for sig. Men når vi skal finde blandingsproduktet, så går de sammen og bliver til zinklyddid. Så det er det stof, vi vil finde ud af, hvor meget vi har i hernede. Og her har vi så molarmassen og gram per mol. Og det er noget, vi kan slå op i vores periodiske system, og så finde det i unit. Og det er det samme tal, vi har, så gram per mol. Og så har vi massen i gram, og stofmængden i mol. Sådan der. Og ved diod slår vi molarmassen op til 253,8. Og så ved vi, at det er diod, der er vores begrænsende reaktant. Og da vi lavede forsøget, stiller sådan noget lille røg op, så der er noget af det, der er fordampet, fordi det bliver varmt ved reaktionen. Så derfor antager vi, at der er 1,5 gram, som er gået i reaktion med zink. Og så bruger vi vores trekant til at se, at vi har massen, og vi har molarmassen, så vi dividerer det med hinanden, og så får vi stofmængden, som er 0,059. Og så går vi videre til zink, som har en stofmængde på 65,63
3,9. Og her havde vi 3 gram. Og så bruger vi samme princip som før til at finde stofmængden, som bliver 0,046. Og så ved vi, at den begrænsende reaktant har samme stofmængde som vores produkt, så derfor kan vi skrive 0,0059 som zinkjodidets stofmængde. Og vi kan igen finde molarmassen, som er 319,19. Og nu kan vi så gange de to sammen og finde, at vi har 1,88 gram zinkjodid i vores reagensglas.